Næste solist er Tarek. Jamen i forhold til min konkurrent, der føler jeg mig, uden at sige det for overdrevet, føler jeg mig overlegen. Jeg føler godt, at jeg nok skal klare det. Ja, det er jeg næsten ret sikker på. Jeg søger os ikke. Og alt hvad vi har set, yeah, betyder det ingenting mere. Det er fint, det er fint, Tarek. Det er super. Ja. Vil du være, Tarek? Jeg tager resten der. Tak for nu, Tarek. Vi ses senere. Det er svært for de unge solister at levere lige det, dommerne vil have. Det går ikke.